tilstrømmer der stadig ilt. Tag først din egen maske på, før du hjælper andre. Redningsvesterne findes i en lomme under dit sæde eller i panelet i loftet over dit sæde. Skulle det blive nødvendigt, skal du fjerne vesten fra pakken og trække den over dit hoved. Tag stroppen rundt om taget, klip den sammen foran og fastgør den som vist. Vesten må ikke pustes op inde i flyet. Når du er ude af flyet, træk hårdt ned i den røde strøm for at puste redningsvesten op. Der er et mundstykke til yderligere oppustning og et lys til at tiltrække opmærksomhed. Før start beder vi dig studere sikkerhedskortet, som er placeret på stolryggen foran dig, da det indeholder vigtige sikkerhedsoplysninger, der er specifikke for denne flytype. Det er vigtigt, at kabineskilte og instruktioner fra besætningen altid følges. Vi vil gøre dig opmærksom på, at rygning ombord på flyet ikke er tilladt. Din håndbagage skal opbevares forsvarligt i hylden over dig eller under sædet foran dig. Det må ikke blokere hverken midtergang eller nogle af flyets udgange. Sørg venligst for, at din sikkerhedssele er sikkert fastspændt, bordet er på plads, armlænet nede og rullegardinen trukket op. Af hensyn til din sikkerhed anbefaler vi, at sikkerhedsselen altid er fastspændt. Bærbare elektronisk udstyr, såsom tablets og mobiltelefoner, som er sat i flytilstand, kan bruges under hele flyvningen. Vælg flytilstand nu og placer dit udstyr et sikkert sted. Skulle dit elektroniske udstyr eller dets batteri blive varmt, skadet, udvikle røg, blive væk eller falde mellem sæderne, skal du straks kontakte kabinebesætningen. Større enheder herunder bærbare computer skal slukkes og opbevares i din håndbagage under start og landing. Tak for din opmærksomhed. Du kan nu læne dig tilbage, slappe af og nyde flyveturen.